God aften. God onsdag aften. Så er den 10 minutter i 7. Jeg har set TV-avisen på Danmarks Radio DR1. Jeg har også set nyheder før det tidligere dag. Jeg har også kigget på min Twitter. Så det er så hvis dag 27. Dag 27 af Rusland har angrebet Ukraine. 3,5 millioner er flygtet. 2,1 million ind i pungen. Nå, nu driller min lampe her. Hvorfor den ikke tænd med? Jeg tror, du filmer op i loftet. Det er bare mig, der ikke kan finde ud af at tænde lampen om morgenen. Yes, jeg er også og lidt træt i dag. Jeg faldt i søvn for det hele i går. Jeg lå så Netflix. Så skulle de have 5-10 minutter på øjet, og så faldt jeg søvn på det hele. Så jeg bare fortsætte med at se Netflix, indtil jeg skal sove en gang. Jeg skal huske også, inden jeg falder søvn, jeg skal huske at slukke min computer. Men det er utroligt flot at se. Altså 2,1 million i Polen. Og så mange frivillige i Polen står og tager imod dem. Altså, Polen er jo ikke noget specielt rigt land. Men der er jo så 10.000 vis af frivillige i Polen. Møder op og hjælper, deler tøj ud og gratis mad og sådan noget. Der er alene 300.000, der er kommet til Warszawa. Ej, de deler gratis mad ud og tøj, vand, alt hvad de behøver, te og kaffe. Så men de skal jo bruge for mere end det, og de skal jo have et sted, og mange af dem, der er kvinder med børnene, de bliver nødt til at have et sted, hvor de kan sove og bo sådan lidt nogle uger og måneder. Og deres børn skal jo også i skole måske eller sådan noget. Yes, det er svært at sige. Jeg tror også, at den der krig i Ukraine kommer nok til at fortsætte rigtig lang tid. Så rigtig lang tid, jeg mener om mange måneder og måske resten af året her. Jeg tror ikke, russerne bare pakker sammen og siger, nå okay, nu tager vi hjem igen. Så men det må dagene jo vise. Men der er forlydende om, at russerne, de er bange for, at russerne begynder at bruge kemiske våben i Ukraine. Men jeg ved ikke, hvor meget heller, hvad man kan stole på, hvad amerikanske regering også, hvad de står og siger. Så jeg har set billeder i dag med fosforgranater. Russerne har brugt fosforgranater. Ammunition med fosfor, som hvis der er forbudt til følge krigens love. Jo, men altså i krig og kærlighed gælder der jo ikke rigtig nogen lov. Altså krig gælder det om at dræbe fjenden, jo, så. Men der er jo så nogle regler der, sådan nogle såkaldte civiliserede lande følger med, at de ikke bruger kemiske våben, og de bruger ikke klyngebomber og sådan noget ting. Og sådan noget miner, der og lavet der miner, der ligner legetøj, som børn samler op. Men det er sådan nogle bomber, det gjorde amerikanere vist i Vietnamkrigen. De smed sådan nogle små miner ud, som lignede legetøj, som børn samler op eller sådan noget. Jeg ved ikke, om amerikanere også gjorde, men det gjorde de i hvert fald, at de har gjort en masse ting dårligt, også brændt landsbyer af med napalm og sådan noget. De har dræbt mange nede i Vietnam. Futtet de mange landsbyer af med napalmbomber, tæppebomber, og de smed også kemikalier ud over. Meget giftige kemikalier smed amerikanerne ud over Vietnam, sådan at bladene på træerne faldt af, så de kunne. Deres bombefly kunne kigge ned mellem træerne, hvor oprørerne, de der vietnamesiske kommunistiske oprør fra Nordvietnam, jeg tror det hedder Ho Chi Minh eller sådan noget. Nej, de gemte sig inde i junglen, så smed de kemikalier ud,
sådan alle blade, tonsvis af kemikalier, så de tæppebombe, altså amerikanerne, de er jo så også for nylig, de har bombet en hel familie ved Kabul Lufthavn, som de troede var sådan nogle IS-medlemmer. De bomber jo også med droner over, her, over hele verden, i Somalia og alle mulige steder. De har droner, de angriber også. De rammer også civile og sådan noget, men det når ikke frem til offentligheden, jo. Så amerikanerne gør også mange dårlige ting, det gør det. Jeg ved ikke lige fra, hvorfor russerne skulle smide kemikalier henover, sådan en kemikaliebombe henover Kiev, hvad de sådan skulle få ud over det. Så, men alle lyver nok. Amerikanerne lyver, og russerne lyver, og ukrainske hær lyver også. Jeg tror, de lyver alle sammen. Men jeg tror, man skal stå mest på de vestlige medier, selvfølgelig. Så. Nej, det der russerne siger, den der Azov-bataljon, der er sådan en højorienteret ukrainske herrebataljon, der hedder Azov, som skulle være smånazistisk. Jamen, det er jo så nok ikke løgn, for det er de vel. Jeg har ikke kigget så meget på det. Så, men det berettede jeg dog ikke, dem jo ikke at invadere Ukraine, at ukrainske herrer, de har valgt at få sådan nogle, de har sådan en højorienteret del af deres militær, sådan nogle små nazister, som er det, det berettede jeg jo ikke USA der til at invadere Ukraine jo, så. Nej, jeg tror, de lyver alle sammen lidt. Det gør det. Men i morgen er der et topmøde med NATO, med forsvarsminister. Trods statsminister og sådan nogle ting, skal der er et topmøde i morgen, den 24. torsdag. Så må spørgsmålet, hvad NATO har besluttet. Hvor meget der skal til. Før NATO vandgrib Rusland, om det er et missil ind i Polen, eller det er nok bare et eller andet russisk tank skyder nogle granater hen over en polsk eller anden EU-græns, eller en fuld russisk soldat begynder at tømme et maskingevær hen over grænsen. Altså, hvad er nok til, at NATO går til angreb ind i Ukraine på russiske soldater i Ukraine? Om et missil flyver ind ved en fejl i Polen, eller det andet NATO-land, eller et eller andet fuld russisk soldat fyrer et par granater ind i det EU-land. Hvor meget skal der til? Fordi hvis det er bare sådan nogle små ting, der skal til, jamen så har de jo udløst 3. verdenskrig på en måde forhånd jo. Altså hvis der bare skal et eller andet fuld russer, der skyder en granat ind over grænsen, og rammer en eller anden bygning i et NATO-land, rammer en eller anden bondegård eller et eller andet. Så fordi hvis NATO går til angreb inde i Ukraine på Rusland, jamen så er de gået til angreb på Rusland, jamen så er 3. verdenskrig startet jo. 1. verdenskrig blev startet af eller nogen mand, der hed Princip. En ung mand i Sarajevo, han plukkede kong Leopold eller andet. Nej, der er nogen mand nede i Sarajevo, han skød og lavede en antat på en kong eller sådan noget. Det var så med til at udløse 1. verdenskrig. På samme måde kan, altså hvis det er nok en fuld russisk soldat skyder hen over grænsen, så der skal altså lidt mere til at udløse 3. verdenskrig eller en fuld russer. En eller anden vodkafuld russisk soldat skyder en granat ind over et NATO-land og rammer et eller andet bondegård eller andet. Og springer en kostal i luften og sådan noget. Der skal lidt, synes, der skal lidt mere til at udløse 3. verdenskrig måske. Så det er nok sådan ting, de der forsvarsminister NATO skal diskutere. Yes, men det er også forår nu i Danmark. Det er super lækkert vejr, og der har lige været 2 år med coronavirus i Danmark og i verden, så jeg glæder mig mere til at begynde at få sådan lidt normalt forår og sådan noget. Jeg trænger til at komme i gang med mit eget liv.
Jeg skal tabe mig og komme lidt mere ud. Jeg har siddet 20 år snart i min lejlighed. Så jeg håber så bare ikke, at den krig i Ukraine, den breder sig videre i Europa. Så må de må finde ud af det dernede, hvad de gør. Så jeg selvfølgelig, alle de der ukrainske flygtninge, de skal selvfølgelig have hjælp. Det får de også. Der er millioner mennesker, der godt vil hjælpe dem, så de skal nok få noget at spise. De skal nok få noget. De kommer ikke til at lide nød på den måde, at de får selvfølgelig mad, og de vil få tøj og sådan noget. Og på en anden måde får de nok også et sted at sove, også selvom der kommer 10 millioner. Der skal nok findes nogle løsninger på en eller anden måde. Så. Men jeg har altså også mit eget liv. Jeg har ikke haft noget specielt godt liv. Altså 20 år, jeg er i slutningen af mit eget liv. Jeg vil også bare på en eller anden måde, jeg vil forsøge at nyde mit liv. Jeg ved ikke, om man nyder det. Jeg nyder jo ikke mit liv, som der er nu, men jeg bliver nødt til at også komme ud og komme i gang med mit eget liv. Så det betyder, at jeg kan ikke lade mig påvirke for meget af. Der er selvfølgelig globalt coronavirus, millioner dør og sådan noget, det er rigtigt nok. Så, men jeg har også mit eget liv, jeg har mit sidste del af livet, jeg skal tænke på. Der er krig i Ukraine, ja, det er rigtigt. Der er også krig i Yemen, der er også krig i Somalia, der er også krig i Kongo, og der er krig mange steder. Så, men jeg har ikke så mange år, jeg fylder snart 60 år. Jeg har ikke så mange år tilbage måske. Jeg har ikke rejst 25-30 år, og jeg har ikke været ude at spise. Jeg har ikke mødt nogen kvinder, og jeg har ikke været i byen mange år så. Så det kunne også bare være, at man skulle gøre som de unge. Gå ud i unge, og bare gå ud og danse. Og drikke sig en kæppe i øret der. Høre noget musik og sådan noget. Bare gå i byen, og ligesom jeg gjorde, da jeg var ung. Glem alt det der coronavirus. Glem alle deres krige og konflikter og sådan noget. Gå ud og spise et eller andet god mad, buffet, burger og sådan noget. Så gå ud og drikke nogle fadøl og høre noget musik og sådan noget, og så bare hygge sig. Så må de jo køre deres krige rundt omkring. Mens man også, altså man skal også leve midt i alt det kaos her. Man skal også leve sit eget liv, jo. Det er jo ikke noget at gøre med, men man er ligeglad, hvad der foregår i verden. At man går i byen og går ud og drikker sig fuld og danser og sådan noget. Det er også, man har lov til at leve sin eget liv. Man har lov til at gå i byen her i weekenden og drikke sig fuld og danse og have det sjovt. Selvom der er krig i Ukraine og Yemen og alle mulige andre steder, og der er mange flere hundrede tusind, der dør hver måned af covid-19. Jo. Så skal man også leve sit eget liv. Jeg ved ikke, hvordan jeg forklarer det, men jeg vil også gerne have lidt ud af mit sidste del af mit liv. Så jeg håber selvfølgelig ikke, at den krig, altså jeg har jo ikke nogen penge og sådan nogle ting, jeg har ikke mange muligheder, hvis der nu bryder krig ude i Europa. Hvis 3. verdenskrig bryder ud, jamen jeg har ikke penge til, at jeg kan flyve et andet sted hen. Så med at få lavet mit pas, mit YouTube-penge kommer på fredag, så jeg vil bruge 1100 af dem til at forsøge at få lavet pas. Så i det mindste, jeg har et pas. Så må jeg se, det kan godt være, at Færøerne er en del af Danmark og Grønland. Altså, hvis der bliver krig i Europa her, jamen, så må jeg jo flytte op til Færøerne i telt og sådan noget. Så må jeg bo op i Torshavn i et telt. Det er nok lidt varmere i Færøerne end Grønland. Jeg skal bare have sådan en 3-personers telt med der. Ej, jeg skal nok have et andet telt, som ikke er så tungt. Jeg skal have sådan et stort 2-personers. Friluftsland havde et lækkert telt til lidt under 2.000, som kun vejer 3,1 kilo. Det er sådan et forstørret tomandstelt, som er 1,60 meter eller sådan noget. Sådan et lille tremandstelt. Vejer 3,2 kilo. Det er sådan noget, man skal have. Man kan jo ikke være rundt med sådan et telt på 5 kilo der. Der er stor forskel på, om teltet vejer 3,2 kilo eller 5,2. Hvis man skal have den rygsæk. Man kan få sådan nogle specielle letvægtstelt. Yes.
Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, men jeg vil også gerne bare lidt nyde mit liv. Altså, mit liv har jo været mega dårligt i rigtig mange år. Det kan man godt se på min video. Jeg oplever ikke noget som helst. Men det har også noget at gøre med, at jeg er på førtidspension. Og jeg har det der gæld 6 år, jeg har gået og betalt 6-7.000 kroner. Fordi lige tænk på, hvor mange penge der er, når man er på førtidspension. Man har en lav førtidspension i forvejen. Og så er det min oplader her. Altså udover, at jeg skal betale min husleje og alle mine andre regninger, elregninger og sådan noget, jamen, så skal jeg betale 7.000 kroner oven i det. Altså udover, at jeg har en lav indkomst i forvejen, jamen, så skal jeg ud og betale min husleje og andre faste. Så skal jeg lige smide 7.000 også til min kassekredit og online-lån og skrætskat og frivillig forlig og sådan noget. Men det er så den 23. dag. I morgen skal jeg veje mig. Jeg har ikke vejet mig et måned. Jeg har på fornemmelsen, at jeg måske ikke, selvom jeg tror, jeg har, men jeg har altså holdt min diæt rigtig mange af de der 30 dage. Altså 20 dage har jeg så ikke spist særlig meget. Der har været nogle dage, hvor jeg har spist lidt, men jeg har ikke gået amok i chips og kage og alt muligt. Så er der lidt spændt på i morgen. Har jeg taget 4 kilo på, eller har jeg tabt 2 kilo? Sådan noget. Det er svært at sige. Men det kunne jeg jo meget hurtigt finde ud af. Jeg kunne bare hoppe op på vægten og nu. Det gør jeg ikke, fordi nu har jeg besluttet at veje mig her. Og så må jeg veje mig en gang efter påsken næste gang. Yes, jeg tror bare, jeg vil stoppe videoen nu, den er blevet rigtig lang. Så må vi se, man laver bare nogle flere, laver en ny video i morgen. Kan komme godt igennem natten, jeg vil lægge mig se den der The Witcher, som virker rigtig god. Nej, man skal også leve, nyde livet og leve sit eget liv, også midt i alt det her. Og der er ikke noget galt i at gå i byen og drikke sig fuld og gå ud og danse og sådan noget. Det kan være en meget god måde at få alt det her på afstand. Alt det med coronavirus og krig og døde og ødelæggelser og dårlige nyheder. Simpelthen bare gå i byen og drikke nogle fadøl, høre musik og danse og sådan noget og få en pizza og sådan noget. Nu vil jeg slukke videoen.